Hejfodervæg til 526. Familien Thomsen på vej ind i Randers Regnskov ved receptionen. Hej. Her har vi vores nye attraktion, en brochure til jer og en token til dig. Mange tak. Far forklarer barnet, hvordan barnet skal bruge token inde i Randers Regnskov til at samle mad op. Barnet er inde i Randers Regnskov og går rundt og kigger på de små skilte og bruger sin token til at opsamle foder fra de forskellige dyr. Her for eksempel piratfisken, som der spiser kød, ikke en rotte. Og her igen en abe, der spiser en banan. Efter en tur rundt i Randers Regnskov har barnet samlet 3 forskellige slags frugter. Og efter så prøver hun at indsætte token i systemet, og hvorefter hun får leveret 3 stykker foder. En banan, en rotte og noget grebfrugt. Efter at have modtaget fodret, går barnet hen til væggen og prøver at fodre aben med en banan. Hvor man kan høre, at den bliver glad for bananen, og hvorefter den så, hvor barnet putter det ind i munden på den, og den spiser den. Barnet prøver igen at fodre aben med noget forkert foder, hvorefter at aben bliver sur, efter at den har spist det forkerte foder. I fiskebrønden går barnet hen med noget foder, hvor hun lægger det ned, og det ruller ned i hjørnet. Og derefter kommer ind digitalt i spillet, eller i skærmen, hvor en fisk svømmer hen og spiser brønden. Da barnet kommer hjem efter turen og har modtaget mailen til login-systemet, kan hun gå ind og interagere med de rigtig fodrede dyr. Her har hun så fodret aben og fisken rigtigt. Og derved kan hun spille 2 forskellige spil. En med fisken og en med aben.